grantræet. Ude i skoven stod der sådan et nydeligt grantræ. Det havde god plads, sol kunne det få, luft var der nok af, og rundt omkring voksede mange større kammerater, både gran og fyr. Men det lille grantræ var så ilter med at vokse. Det tænkte ikke på den varme sol og den friske luft. Det brød sig slet ikke om bønderbørnene, der gik og småsnakkede, når de var ude at samle jordbær eller hindbær. Tit kom de med en hel krukke fuld, eller havde jordbær trukket på strå. Så satte de sig ved det lille træ og sagde, nej, hvor er det nydeligt lille. Det ville træet slet ikke høre. Året efter var det en lang stilk større, og året efter igen var det endnu en meget længere. For på et grantræ kan man altid, efter de mange led det har, se hvor mange år det har vokset. Åh, gid jeg var sådan et stort træ som de andre, sukkede det lille træ. Så kunne jeg brede mine grene så langt omkring, og med toppen se ud i den hvide verden. Fuglene ville da bygge rede imellem mine grene, og når det blæste, kunne jeg nikke så fornemt, ligesom de andre derovre. Det havde slet ingen fornøjelse af solskinnet, af fuglene eller de røde skyer, som morgen og aften sejlede hen over det. Var det nu vinter, og sneen rundt omkring lå knistrende hvid, så kom tit en hare springende og satte lige over det lille træ. Åh, det var så ærgerligt. Men to vintre gik, og ved den tredje var træet så stort, at haren måtte gå udenom det. Åh, vokse, vokse, blive stor og gammel. Det var dog det eneste dejlige i denne verden, tænkte træet. I efteråret kom altid brændehuggerne og fældede nogle af de største træer. Det skete hvert år. Og det unge grantræ, som nu var ganske godt vokset, skælvede derved. For de store, prægtige træer faldt med en knagen og bragen til jorden. Grenene blev hugget af. De så ganske nøgne, lange og smalle ud. De var næsten ikke til at genkende. Men så blev de lagt på vogne, og heste trak dem afsted ud af skoven. Hvor skulle de hen? Hvad forestod dem? I foråret, da svalen og storken kom, spurgte træet dem. Ved I ikke, hvor de førtes hen? Har I ikke mødt dem? Svalerne vidste ikke noget, men storken så betænkelig ud, nikkede med hovedet og sagde, jo, jeg tror det. Jeg mødte mange skibe, der fløj fra Egypten. På skibene var prægtige mastetræer. Jeg tør godt sige, at det var dem. De lugtede af græn. Jeg kan hilse mange gange. De knejsede. Åh, gid jeg var også for stor nok til at flyve hen over havet. Hvordan er det her hav egentlig? Hvordan ser det ud? Ja, det er så vidt løftigt at forklare, sagde storken, og så gik den. Glæd dig ved din ungdom, sagde solstrålerne. Glæd dig ved din friske vækst, ved det unge liv, som du har i dig. Og vinden kyssede træet, og duggen græd tårer over det, men det forstod grantræet ikke. Når det var ved juletid, der blev ganske unge træer fældet. Træer, som ofte ikke engang var så store eller i alder med dette grantræ, der hverken havde rest eller ro, men altid ville afsted. Disse unge træer, og de var just de allersmukkeste, beholdt altid alle deres grene. De blev lagt på vogne og heste, trak med afsted ud af skoven. Hvorhen skulle de? Spurgte grantræet. De er ikke større end jeg er. Det var dog også et, der var meget mindre. Hvorfor beholder de alle deres grene? Hvor kører de hen? Det ved vi, det ved vi, kvidrede krosbuerne. Vi har været nede i byen og kigget ind gennem ruderne. Fik vi at vide, hvor de bliver kørt hen? Åh, de kommer til den største glans og herlighed, der kan tænkes. Vi har kigget ind af vinduerne og set, at de var plantet midt i den varme stue og pyntet med de allerdejligste ting. Både forgyldte æbler, honningkager, legetøj og mange hundrede lys. Og så? Spurgte grantræet og bævede i alle sine grene. Og så? Hvad sker der så? Ja, mere har vi ikke set. Det var mageløst. Hvordan jeg er blevet til for at gå denne strålende vej, jublede træet. Det er endnu bedre end at gå over havet, hvor jeg lider af længsel. Var det bare jul, nu er jeg høj og udstrakt som de andre, der førtes afsted sidste år.
Åh, giv jeg var på vognen. Giv jeg var i den varme stue med al den pragt og herlighed. Og da, ja da kommer der sikkert noget endnu bedre, endnu skønnere. Hvorfor skulle jeg ellers pynte mig? Der må der komme noget endnu større, noget endnu herligere. Men hvad? Åh, jeg lider, jeg længes. Jeg ved ikke selv, hvordan det er med mig. Glæd dig ved mig, sagde luften og sollyset. Glæd dig ved din friske ungdom ude i det fri. Men grantræet glædede sig slet ikke. Det voksede og voksede. Vinter og sommer stod det grønt. Mørkegrønt blev det. Folk, som så det, sagde, se, det er et dejligt træ. Og ved juletid blev det fældet først af alle. Øksen huggede dybt igennem maven. Træet faldt med suk hen ad jorden. Det følte en smerte, en afmagt. Det kunne slet ikke tænke på nogen lykke. Det var bedrøvet ved at skilles fra hjemmet, fra den plet, hvor det var skudt frem. Det vidste jo, at det aldrig mere så de kære gamle kammerater, de små buske og blomster rundt om. Ja, måske ikke engang fuglene. Afrejsen var slet ikke noget behageligt. Træet kom først til sig selv, da det i gården, afpakket med de andre træer, hørte mand sige, det der, det er prægtigt. Nu kom to tjenere i fuld stads og bar grantræet ind i en stor, dejlig sal. Rundt om på væggen hang der portrætter, og ved den store flisekakkelovn stod store kinesiske vaser med løver på låget. Der var gyngestole, silkesofaer, store borde fuld af billedbøger, og med legetøj for 100 gange 100 ristaler. I det mindste var det det, som børnene sagde. Og grantræet blev rejst op i en stor fjerding, fyldt med sand, men ingen kunne se, at det var en fjerding. Ti der blev hængt grønt tøj rundt om, og den stod på et stort, broget tæppe. Åh, træet bævede. Hvad ville der dog ske? Både tjenere og frøkner gik og pyntede det. På en gren hang de små net, udklippet af kulørt papir. Hvert net var fyldt med sukkergodt. Forgyldte æbler og valnødder hang, som om de var vokset fast. Over 100 røde, blå og hvide smålys blev dukket fast i grenene. Dukker, der så mere livagtige ud som mennesker. Træet havde aldrig set sådan nogen før. Svævede i det grønne, og allers øverst oppe i toppen, blev der sat en stor stjerne af flitterguld. Det var prægtigt, ganske mageløst prægtigt. I aften, sagde de alle sammen, i aften skal det stråle. Åh, tænkte træet, var det dog aften, hvor givet bare lysen snart blev tændt, og hvad må der så sker? Må der komme træer fra skoven for at se på mig? Må en gråspurvene flyver ved ruden? Må jeg her vokse fast og skal stå pyntet vinter og sommer? Jo, det vidste god besked, men det havde ordentlig barkepine af bare længsel, og barkepine er lige så slem for et træ, som hovedpine er for os andre. Nu blev lysene tændt. Hvilken glans, hvilken pragt. Træet bævede i alle grene derved, så et af lysene stak ild i det grønne. Det sved ordentligt. Gud bevar os, skreg frøknerne og slukkede det i en hast. Nu turde træet ikke engang bæve. Åh, det var en gru. Det var så bange for at tabe noget af al sin stads. Det var ganske fortumlet af al den glans. Og nu gik begge fløjdøre op, og en mængde børn styrtede ind, som om de ville vælte hele træet. De ældre folk kom besindige bagefter. De små stod ganske tavse. Men kun et øjeblik, så jublede de igen, så at det rungede efter. De dansede rundt om træet, og den ene gave efter den anden blev plukket af. Hvad er det, de gør? Tænkte træet. Hvad skal der ske? Og lysene brændte lige ned til grenene, og eftersom de brændte ned, slukkede man dem, og så fik børnene lov til at blyndre træet. Og de styrtede ind på det, så det knagede i alle grene. Havde det ikke ved snippen og guldstjernen været bundet fast til loftet, så var det styrtet om. Børnene dansede rundt med alt deres prægtige legetøj. Ingen så på træet, uden den gamle barnepige, der gik og tittede ind mellem grenene. Men det var bare for at se, om det ikke var glemt endnu en fin eller et æble. En historie, en historie, råbte børnene og trak en lille tyk mand hen imod træet, og han satte sig lige under det. For så er vi i det grønne, sagde han,
og træet kan have besynderligt godt af at høre med. Men jeg fortæller kun én historie. Vil I høre om den ivede avede, eller den om Klumpe Dumpe, som faldt ned ad trapperne og kom dog i højsædet og fik prinsessen? Ivede avede, skreg nogen. Klumpe Dumpe, skreg andre. Der var en råben og skrigen. Kun grantræet tav ganske stille og tænkte, skal jeg slet ikke med? Slet ikke gøre noget? Det havde jo været med, havde gjort, hvad det skulle gøre. Og manden fortalte om Klumpe Dumpe, der faldt ned ad trapperne, og dog kom i højsædet og fik prinsessen. Og børnene klappede i hænderne og råbte, fortæl, fortæl! De ville også have Ivede Avede, men de fik kun den om Klumpe Dumpe. Grantræet stod ganske stille og tankefuld. Aldrig havde fuglen ude i skoven fortalt sådan noget. Klumpe Dumpe faldt ned ad trapperne og fik alligevel prinsessen. Ja, ja, sådan går det til i verden, tænkte grantræet, og troede, at det var virkeligt, fordi det var sådan en net mand, som fortalte. Ja, ja, hvem kan vide? Måske falder jeg også ned ad trapperne og får en prinsesse. Og det glædede sig til næste dag, at blive klædt på med lys og legetøj, guld og frugter. I morgen vil jeg ikke ryste, tænkte. Jeg vil ret fornøje mig i al min herlighed. I morgen skal jeg igen høre historien om Klumpe Dumpe, og måske den med Ivede Avede. Og træet stod stille og tankefuld hele natten. Om morgenen kom Karlen og pigen ind. Nu begynder stasen igen, tænkte træet. Men de slæbte det ud af stuen, op ad trappen ind på loftet, og her i en mørk afkrog, hvor ingen dag skinnede, stillede de det hen. Hvad skal det betyde, tænkte træet. Hvad må jeg skal lave her? Hvad må jeg skal få at høre her? Og det hældede sig op til muren og stod og tænkte og tænkte. Og god tid havde det, for der gik dage og nætter. Ingen kom herop. Og da der endelig kom nogen, så det for at stille nogle store kasser hen i krogen. Træet stod ganske skjult. Man skulle tro, at det var blevet glemt. Nu er det vinter derude, tænkte træet. Jorden er hård og dækket med sne. Menneskerne kan ikke plante mig. Derfor skal jeg stå her i læ til foråret, hvor er det velbetænkt. Hvor dog menneskerne er gode. Var her kun ikke så mørkt og så skrækkeligt ensomt. Ikke engang en lille hare. Det var dog så sjovt derude i skoven, når sneen lå og haren sprang forbi. Jeg selv, da den sprang lige hen over mig. Men det holdt jeg ikke af dengang. Heroppe er dog skrækkeligt ensomt. Pi, pi, sagde en lille mus i det samme og smuttede frem. Og så kom der nok en lille en. De snusede til grantræet og smuttede imellem grenene på det. Det er en gruelig kulde, sagde de små mus. Ellers er velsignet at være, ikke sandt, du gamle grantræ? Jeg er slet ikke gammel, sagde grantræet. Der er mange, der er meget ældre end mig. Hvor kommer du fra? Spurgte musene. Og hvad ved du? De var nu så grueligt nysgerrige. Fortæl os dog om det dejligste sted på jorden. Har du været der? Har du været i spisekammeret, hvor der ligger oste på hylderne og hænger skinker under loftet, hvor man danser på tællelys og går mager ind og kommer fed ud? Det kender jeg ikke, sagde træet. Men skoven kender jeg. Det er der, hvor solen skinner og hvor fuglene synger. Og så fortalte det alt fra sin ungdom. Og de små mus havde aldrig før hørt sådan noget. Og de hørte sådan efter og sagde, nej, hvor har du set meget? Ej, hvor må du have været lykkelig? Jeg, sagde grantræet og tænkte over, hvad det selv fortalte. Ja, det var i grunden ganske morsomme tider. Men så fortalte om juleaften, da det var pyntet med kager og lys. Åh, sagde de små mus. Hvor må du have været lykkelig, du gamle grantræ? Jeg er slet ikke så gammel, sagde træet. Det er jo i denne vinter, jeg er kommet fra skoven. Jeg er min allerbedste alder. Jeg er bare sat i væksten. Hvor du fortæller dejligt, sagde de små mus. Og næste nat kom de med fire andre små mus, der skulle høre træet fortælle. Og jo mere det fortalte, desto tydeligere huskede det alt. Og syntes, det var egentlig ganske sjove tider. Men de kan komme. Klumpe Dumpe faldt ned ad trapperne og fik alligevel prinsessen. Måske kan jeg også få en prinsesse. Og så tænkte grantræet på sådan et lille nydeligt birketræ, der voksede ude i skoven. Det var for grantræet en virkelig dejlig prinsesse. Hvem er Klumpe Dumpe? Spurgte de små mus. Og så fortalte grantræet hele eventyret. Det kunne huske hver evigt eneste ord.
og de små mus var færdige, var ved at springe op i toppen på træet af ren og skær fornøjelse. Næste nat kom der mange flere mus. Om søndagen endda to rotter, men de sagde, at historien ikke var sjov, og det bedrøvede de små mus, for nu synes de også mindre om den. Kan du kun den ene historie? Spurgte rotterne. Kun den ene, svarede træet. Den hørte jeg min lykkeligste aften, men dengang tænkte jeg ikke på, hvor lykkelig jeg var. Det er en overmåde dårlig historie. Kan du ingen med flæsk og tællelys? Ingen spisekammerhistorier? Nej, sagde træet. Ja, så skal du have tak, svarede rotterne og gik ind til sig selv. De små mus blev til sidst også borte, og der sukkede træet. Det var dog egentlig ganske rart, da de sad rundt omkring mig, de små vævre, små mus, og hørte, hvad jeg fortalte. Nu er også det forbi, men jeg skulle huske at fornøje mig, når jeg nu tages frem igen. Men hvornår sker det? Jo, det var en morgenstund, da kom der folk og rumsterede på loftet. Kasserne blev flyttet, træet blev trukket frem. De kastede det rigtig nok lidt hårdt mod gulvet, men straks slæbte en karl det hen imod trappen, hvor dagen skinnede. Nu begynder livet igen, tænkte træet. Det følte den friske luft, den første solstråle, og nu var det ude i gården. Alt gik så gesvindt, eller alt gik så hurtigt. Træet glemte rent at se på sig selv. Der var så meget at se rundt omkring. Gården stødte op til en have, og alt blomstrede derinde. Rosen, der hang så friske og duftende ud over det lille rækværk. Lindetræerne blomstrede, og svanerne fløj om og sagde, kvier, vier, vidt, min mand er kommet, men det var ikke et krantræet, de mente. Nu skal jeg leve, jublede det, og bredte sin grene vidt ud. Ak, de var alle visne og gule. Det var i grå mellem ukrudt og neller, at det lå. Guldpapirstjernen sad stadigvæk oppe i toppen og klimrede i det klare solskin. I gården selv legede et par af de lystige børn, der ved juletid havde danset rundt om træet og været så glade for det. En af de mindste for hen og rev guldstjernen af. Se, hvad der stadig sidder på det ægle gamle juletræ, sagde han og trampede på grenene, så de knagede under hans støvler. Og træet så på al den blomsterpragt og friskhed i haven. Det så på sig selv, og det ønskede, at det var blevet i sin mørke krog på loftet. Det tænkte på sin friske ungdom i skoven, på den lystige juleaften og på de små mus, der så glade havde hørt på historien om Klumpedumpe. Forbi, forbi, sagde det stakkels træ, havde jeg dog glædet mig, da jeg kunne. Forbi, forbi. Og så kom tjenestekarlen og huggede træet i små stykker. Et helt bundt lå der. Dejligt pludsede det op under den store bryggerkilde, og det sukkede så dybt. Hvert suk var som et lille skud. Derfor løb børnene, som legede, ind og satte sig foran ilden, så ind i den og råbte pif, paf. Men ved hvert knald, der var et dybt suk, tænkte træet på en sommerdag i skoven, en vinternat derude, når stjernerne skinnede. Det tænkte på juleaften og Klumpedumpe, det eneste eventyr, det havde hørt og vidste at fortælle. Og så var træet brændt ud. Drengene legede i gården, og den mindste havde på brystet guldstjernen, som træet havde båret sin lykkeligste aften. Nu var den forbi, og træet var forbi, og historien med. Forbi, forbi, og det bliver alle historier.